så er jeg ankommet til gym, og som I kan se, jeg skulle lige have en lille amber. Jeg er spændt på, om det er for højt, fordi musik er meget, meget høj hernede i dag. Jeg finder selvfølgelig først ud af, når jeg kommer hjem og redigerer. Men vi har et relativt tough topic, vi skal snakke om i dag. Vi skal snakke om body dysmorphia, så der vil måske være nogen af jer, der kommer til at synes noget af det, jeg kommer til at sige i dag bliver hårdt. Så må I tage det. Det må I tage. Fordi nogen snakker er vigtige at have, og det er det en af dem, der er ret vigtige at have. Fordi min historie med body dysmorphia, den kommer vi også til at bevæge os en lille smule ud i dag. Den har været tough. Den har været fra selvmordstruende til næsten at prøve det, til at faktisk at komme til et punkt, hvor man er komfortabel i sin krop. Er jeg glad for, hvordan jeg ser ud nu? Jeg kan lige så godt bare sige det som det er. Nej. Efter 10 års træning, jeg er ikke glad for, hvordan jeg ser ud nu. Men har jeg lyst til at være her og leve på den her jord, og har jeg et godt liv? Og er det noget, der fylder min hjerne helt vildt meget? Nej, det er det ikke. Så det jeg prøver at sige, det er fra noget, der gik og tænke på hver dag, til jeg ikke har lyst til at leve mere, til faktisk at være glad i sin egen krop og være komfortabel og kunne have et godt liv og tænke på andet. Det kan man sagt. Så det er det, vi skal ind på den snak i dag. Og som legenden har skrevet i kommentaren, han vil rigtig gerne have, at vi skal træne imens. Så vi træner selvfølgelig lidt imens, så lad os prøve det. Lad os se, hvordan det bliver. I må skulle kigge lidt rundt, det er fordi, der er mange mennesker. Jeg skal lige se, hvor jeg skal gå hen og snakke i dag. Men det skal nok blive klasse. Vi drikker lidt amber, og så getter vi move. Told them pipe down, I don't care what's next, I need it right now. And I got the numbers going stupid like they dropped out. What they think they doing, I don't know, but we can find out. Feel like Lewis Hamilton said, go and shut the lights out. Look, if I said it, you already know. They ain't never touching what I'm doing, told them let it go. I ain't with it ticky-tacks like I ain't playing X and O's. Go compare the numbers, said I think they missing decimals. Hold da op. Det var tough. Grunden til, at jeg også har taget sådan en tætsiddende trøje på, eller hvorfor jeg træner meget af sådan nogle tætsiddende trøjer, det er faktisk for at challenge mig selv. Fordi en af de to ting, der har hjulpet mig rigtig meget, inden jeg lige fortæller min historie, det er perspektiv, og det her med ligesom at presse mig selv til at blive komfortabel i ting. For mange år tilbage, så lavede jeg en bulk, hvor jeg var på vej 115 kilo. Og det gjorde jeg for at træne mit hoved til at sige, du er også cool nok. Selv når du ikke er hakket. Fordi det var et af mine store problemer. Det var virkelig noget, der hjælper. Og det er noget, jeg gør stadigvæk i dag. Tager noget på, jeg føler mig ukomfortabel i, hvor jeg ikke føler, at jeg ser særlig godt ud. For ligesom at presse mig selv til at blive komfortabel i et ukomfortabelt. Det er en af de øvelser, hvor jeg kan mærke min lyst til at lave den der bare. Og køre single leg curl. Det er forfærdeligt. Too much money out of music, dog. Now the bank account is never running out. Educated on the business end. When I'm talking to him, I can dumb it down. At the summit of this mountain, dog, and I'm camping out. I'm never coming down. Look. Vi skal starte helt tilbage fra The Dark Ages. Da Benji her, han begyndte at få body dysmorphia. Jeg tror egentlig altid, det har været der. Jeg tror faktisk altid, det har været der, fordi gennem hele min folkeskole, hele min gymnasietid, der fik jeg at vide, at jeg var dum, at jeg ikke ville blive til noget. Hele tiden. Jeg var så dårlig i skolen. Og jeg har altid tænkt, det var fordi jeg var dum, at jeg var dårlig i skolen. Det er en helt anden snak dog. Helt anden snak. Men det er ligesom der, det stammer med. Fordi når du får at vide hele dit liv, at du er dum, at du ikke kan noget, men du er flot, du er en pæn dreng, så er det det eneste, du lige pludselig. Det er det, du klæber dig bare op af, at det er det, du kan, det er det, du har, det er det, du er god for. Jeg begyndte at træne, fordi jeg havde mit udseende så meget. Jeg havde det så meget. Så jeg begyndte at træne, fordi jeg tænkte, så kan jeg lave min krop om. Det kan være, det kan hjælpe lidt på det. Og det var både den bedste og den dårligste beslutning, jeg nogensinde har taget i mit liv, fordi det gjorde jo, at jeg blev sund og rask, fordi jeg begyndte at tænke mere på træning og mad. Men det gjorde også, at jeg begyndte at træne en sport og lave en sport, der var rigtig fokuseret på udseendet. Og når man ikke har det godt med sit udseende, så er det altså presset at vælge en sport, der går endnu mere op i udseendet. Så det der min historie, den startede. Og den fortsatte så helt op til, at jeg kom til Hong Kong og læste på Hong Kong Academy, hvor jeg tog en IB, en International Baccalaureate, hvor jeg så fik at vide af mine klassekammerater, at jeg var godt nok veltrænet. Og det var bare mega fedt at få den der anerkendelse. Endelig noget, jeg fik at vide, at jeg var god til. Min lærer, jeg kom ind, jeg skulle have kinesisk. Jeg kunne dårligt nok engelsk på det tidspunkt, jeg skulle have kinesisk. Og jeg var bare, alt var crazy. Jeg var dårlig i skolen, især det første år. Og igen, skolen fortæller mig, du kommer ikke igennem det her, du bliver ikke til en skid. Mine forældre derhjemme fortæller mig, Benjamin, du kan ikke det vigtige her i livet. Og jeg står bare og tænker, godt, jeg kan ikke en skid, men det mindste er pæn. Så det skal også være det, jeg skal være allerbedst til i hele verden. For det er det eneste, jeg har for mig. Ellers så har jeg ikke noget som helst. Og det er ligesom der, hvor min verden den knækker fuldstændig sammen. Og jeg kan mærke, jamen det er jo at være pæn, det er subjektivt. Udseende er subjektivt. Så hvad du synes er pænt, og hvad jeg synes er pænt, er ikke nødvendigvis det samme. Og der kan jeg godt mærke, at det vælger så stort et had til min egen krop og mit udseende og hvem jeg er. At det ligesom går fuldstændig spiral. Og jeg har selvmordstanker i selvmordstruede hver dag. I det, der svarer til 5 år. For 5 år
har jeg lyst til at hoppe ud over balkonen hver dag. Gå og overveje, hvordan jeg skal gøre det. I morgen, der gør jeg det. Lægger piller klar. Og det var bare et helvede for at sige det rent ud sagt. Hold da kæft. Det er også lidt grund til at lige gå herind, fordi det er sådan lidt hårdt at snakke om, så det skal selvfølgelig ikke være et sted, hvor alle kan høre mig. Lad os lige køre et sæt, så jeg lige kommer ud af det her mindset, så jeg kan være glad stadigvæk, fordi vi skal ikke til at bringe ned, vi skal være glade. Hey, livet er godt. Lad os køre et sæt, jeg skal til at køre herover, så lad os snakke videre om det bagefter. I don't care who's next, I need it right now. And I got the numbers going stupid like they dropped out. What they think they doing, I don't know, but we can find out. Feel like Lewis Hamilton said, go and shut the lights out. Lights out, floors in the sauna, but I'm iced out. Back up on my balls, so I said I feel like might now. Said I never do this, but they push me, so I might now. Godt lige at få sat sig ned, lige at tage en little break. Fordi holy shit, det er en hård session i dag. Og det er svært at snakke om det her. Ikke sådan, fordi emnet er svært at snakke om, men jeg er svært ved at huske, hvor jeg er kommet til i min historie. Jeg kan ikke huske, hvad jeg snakker om. Jeg burde have lavet en plan, men det er fordi, jeg gerne vil have, det skulle være ægte. Du ved, vi bare har en samtale. Det behøver ikke at være noget, der er planlagt med et script. Ligesom mange af mine andre videoer, hvor jeg ligesom planlægger, hvad jeg gerne vil snakke om hjemmefra i dag. Der tænker jeg, vi snakker om det her emne. Og så prøver jeg at se, om jeg kan finde en eller anden rød tråd i det, men det kan jeg simpelthen ikke. Så det håber jeg okay, det må jeg undskylde, hvis det er. I hvert fald bare lidt hurtigt. Kæft, jeg er stærk i dag. Jeg laver PR efter PR efter PR efter PR. Det er en klasse session. Det er fuldstændig legendarisk. Og jeg skriver det op på en helt fucked up måde til jer, der gerne lige vil se det. Det ser helt ødelagt ud. Hvordan går man fra at have så meget Body Dysmorphia, hvor man ikke har lyst til at være her mere, hvor man ikke har lyst til at leve mere, til faktisk at blive glad? For jeg kan huske noget af det, der fyldte rigtig meget for mig, det var, at jeg var bange for, at jeg skulle have det sådan for evigt. Jeg drømte om at vågne op, og det første, jeg tænkte på, det ikke var, wow, jeg hader mig selv, jeg hader mit udseende. Så hvad har jeg brugt af redskaber, udover det her med, du ved, jeg sagde det der med at tage noget på, der gør mig ukomfortabel, for at finde ud af, at folk egentlig er ret ligeglade. Det andet, jeg har prøvet, som jeg har snakket meget om, eller ikke har snakket om endnu, som jeg skal til at snakke om, perspektiv. Det her med at forstå. Perspektiv er en stor ting at sige, men for mig har det været at huske på, hvor mange ting, der egentlig kører for mig. Jeg er sund og rask. Jeg får mad hver dag. Jeg har det varmt, selvom det er koldt udenfor. Det er ved at blive vinter nu. Jeg har det dejligt varmt. Jeg har råd til de ting, jeg skal bruge. Jeg kan købe en Amber, hvis jeg har brug for det. Jeg har det godt med min kæreste. Jeg har et arbejde, jeg elsker. Jeg snakker med nogle fantastiske legender. Dig, det er jo en top legend. Og to ting på, hvor heldig jeg er, at du gider sidde og se det, jeg laver lige nu. Så det er sådan nogle ting, jeg fokuserer på. Det er det, jeg mener med perspektiv. Hvad er det, der kører for mig? Jeg var dårlig i skolen hele mit liv. Hvorfor var jeg dårlig i skolen? Det var jeg, fordi jeg ikke kunne tænke på andet med mit udseende. Og det fandt jeg ud af, da jeg kom på universitetet, og fandt ud af at begynde at lære nogle af de her ting. Jeg var ikke helt så langt frem, som jeg er nu, men for eksempel, dengang jeg begyndte at tage nogle af de kurser, jeg har taget inden for biomekanik og diverse. Jeg kunne huske det hele. Og en ting er selvfølgelig interesse for mig, men noget andet er også, at jeg ikke tænker på det lige så meget. Altså jeg har dage, hvor jeg ikke går og tænker på, hvordan jeg ser ud. Og det er så befriende. Jeg er ikke glad for, hvordan jeg ser ud. Det er ikke sådan, jeg tænker, kæft Benjamin, du er lækker. Det kommer jeg måske aldrig nogensinde til. Og det har jeg det også fint nok med. Jeg har fundet en acceptance i, at jeg nok ikke bliver glad for det. Og jeg ikke kommer til at føle, at kæft, jeg er lækker. Fordi det er ikke vigtigt for mig, at jeg skal være lækker, eller stærk, eller stor, eller whatever. Det er fucking lige meget. Det jeg gerne vil, det er, hvad er det for en person, jeg gerne vil være? Og det er det næste, det tredje skridt. Identificere, hvem vil du gerne være som person? Benjamin, han vil gerne være en god person, som tænker på andre mennesker, som passer på dem, han elsker, og som gerne vil lære og belære og educate og hjælpe med andre med at forstå, at de er nogle fantastiske mennesker. Det er den person, jeg vil være. Jeg vil ikke være kendt. Jeg vil ikke have mange visninger. Jeg vil ikke Jeg vil bare gerne være Benjamin, der gør det bedste, han kan for at være et godt menneske. Og da jeg fandt ro i, det er det menneske, jeg gerne vil være. Fordi når jeg snakker om det, hvor står der, at jeg skal se godt ud? Hvorhen står der, at jeg skal have nogle store arme? Ingen steder. Så når jeg begynder at få de der følelser af, Benjamin, du er ikke god nok, så er det dæmonen, der snakker. Det er dæmonen, der snakker. Og for mig nu, der har hjulpet rigtig meget, det er en af mine halskøder. Jeg har den ikke på hver dag, men jeg har den på nogle gange. Og det er en løve. Og det er ikke fordi, jeg er en løve, det er ikke derfor. Det er simpelthen på grund af, at en af de ting, der lærte mig meget, det var at finde et eller andet symbol, der gør, at man kan ligesom holde fast i nogle ting. Så for mig så løven var et symbol på Aslan fra Narnia. Den her person, der bare var omgivet af kærlighed og glæde, der gav sådan en følelse af omsorg. Det giver mig, når jeg har den dag, der er lidt presset. Du tog den på i dag, fordi jeg vidste, vi skulle snakke om det her. Men så tager Aslan med mig. Tager ham med mig. Og så er jeg sådan lidt, hvis jeg lige kan mærke, at dæmonen snakker meget, så siger Aslan, eller gør jeg så ikke, jeg tager bare fat i den, eller lige mærker her på halsen her. Jeg tænker, eller på solar plexus, eller hvor fanden det nu ligger ind. Godt, at jeg bliver solens træner til det hele forkert, det er klasse. Men så har jeg hånden her, så tænker jeg, okay, det er bare dæmonen. Jeg er glad, hvor jeg er. Jeg har et godt liv. Jeg er sund og rask for det meste, ikke også? Jeg er blessed as fuck. Det er sådan nogle ting, jeg tænker på.
Det er det, der gør, at jeg er blevet ældre. Eller blevet ikke blevet ældre. Det er ikke det, men det er det, der gør, at jeg er blevet bedre til at kontrollere de her ting. Lad os lige køre lidt videre med den her træning. Jeg har nogle tal, jeg skal slå. Jeg skal get moving. Jeg er også blevet sulten. Og der vil jeg faktisk sige, ikke fordi jeg er sponsoreret, det er jeg, men jeg elsker de her proteinbar. For mig protein. Har jeg ikke en mere, jeg lige kan vise, der ikke er ødelagt fuldstændig. Dem her, de her flapjacks, dem er jeg blevet mega glad for. Det er bare sådan nærmest en oatbar med lidt chokolade. Det er fuldstændig klasse. Men vi skal get moving. Vi skal slå nogle pærer. Let's get it. Check your month, these dollars pockets getting tight now. Look, told them all I'm about to make it out. Reinvested every dollar, dog, and I told them I'll never take it out. When they talking about my name now, I told them don't be scared, gotta say it loud. Lot of trash in these stories lately, like it's on the curb, about to take it out. Look. Nice. Så skal vi til op på cyklen, og der har jeg lige med på telefonen, så jeg kan rykke rundt på den her, så vi kan få det ordentligt klip. Man ser aldrig godt ud på den her cykel. Så jeg tager lige nogle riskiks med, fordi jeg er blevet sulten. Og jeg skal klippes bagefter, vi har snakket her klokken 2. Så skal jeg ned og klippes. Men jeg skal lige sidde her en halv time først. Jeg kan sådan mærke, at jeg skulle lige så spørge, om du vil have en riskiks, men det kan du selvfølgelig ikke. Du må have en til gode. Hvis du nogensinde ser mig, så siger hey bro, den er riskiks. Fordi jeg har altid riskiks med. Jeg håber virkelig, at den her snak den har kunne hjælpe dig til at få noget perspektiv, eller få nogle idéer, fordi at jeg har været i gang med det her body dysmorphia rejse i 10 år. Og jeg er nået så meget længere, end jeg troede, jeg ville. Og jeg har været ved at give op mange gange, og jeg har haft gode dage, dårlige dage og alt muligt. Sådan er livet. Men nogle gange så tror jeg også, man skal acceptere, at livet er bare ikke... It's not meant to be easy. Hvis det giver mening, så... Jeg har nogle gange siddet og tænkt, jeg burde have det bedre. Hvorfor har jeg det ikke bedre? Sådan, it's not meant to be easy. Det mener, det skal være fucking hårdt. Altså, sådan er livet bare. Og når man bliver ældre, jeg tror også, at noget af det, der har gjort det, det er at blive ældre. Altså, når man bliver ældre, så begynder man at forstå, at der er sgu andre ting, der er vigtigere. Jeg kan også mærke, at træning, selvom det er noget af det vigtigste i mit liv, så er det ikke lige så vigtigt, som det har været. Jeg går lige så meget op i at lave videoer nu. Jeg vil gerne lave nogle gode videoer. Jeg vil rigtig gerne, hvad kan man sige, lave nogle fede videoer til dig her. Til den engelske kanal. Jeg bruger jo rigtig meget tid på den engelske kanal også. Så der sådan prioriteterne ændrer sig. Man finder lige pludselig ud af, at man vil noget mere, og så kommer ting til at fylde mindre. Og det tror jeg også bare, man lærer, som man bliver ældre. Hvis det er, at du går og har det hårdt, så vil jeg anbefale dig at snakke om det. Skriv til nogen, få noget hjælp, fordi det er nemmere lige så snart du begynder at snakke om det. Lige så snart du kan få det ud i verden, så bliver det nemmere. Og du må også gerne skrive til mig, hvis det er, at du ikke har nogen. Jeg vil mere end gerne skrive med dig om det. Og ellers så håber jeg det bedste for dig. Tak fordi du gad at se med. Hvis du har spørgsmål til noget, endelig skriv. Jeg kunne have lavet den her video meget længere, for der er mange flere ting at snakke om. Jeg har ikke rigtig gået i dybden med noget som helst af det, men overordnet set, så er det det vigtigste det her. Jeg har haft det skidt. Jeg har fået det meget bedre. Og jeg lover dig for, at det får du også. Stol på dig selv. Stol på, at det er en del af din rejse som menneske. Jeg håber alt det bedste for dig. Du er en legende, og jeg håber, at jeg ser dig i næste video. Vi ses.